Hej med jer, og hjertelig velkommen til denne her video, og velkommen til min kanal. I dag har vi mandag, og der er kun 5 dage til, at jeg skal aflevere min bacheloropgave. Så jeg er faktisk på vej ud i min forældres sommerhus nu, hvor jeg skal skrive de næste dage. Jeg har nemlig brug for helt ro til at få skrevet resten af min opgave, så derfor så tager jeg altså ned i min forældres sommerhus. Og jeg har så lige Ellie med i dag. Hvad så, skat? Du er skør, fordi Niels han skal på arbejde i nat, så jeg er nødt til lige at have hende til i morgen, hvor jeg så afleverer hende i børnehaven i morgen tidlig, og så kører jeg tilbage til sommerhuset og er resten af ugen, mens Niels har Ellie herhjemme. Så ja, det bliver sådan lidt en mærkelig uge, men det er simpelthen også bare nødvendigt lige nu, fordi jeg er virkelig under tidspres med min opgave lige nu, så jeg skal bare fokusere intensivt på det her de næste dage. Nå, men nu må vi hellere se og komme afsted. Ikke også, Ellie? Vil du gerne høre dit musik? Skal vi lige have sat dit musik på? Hej. Skal du synge med? Skal vi have det højt? Det er højt. Så kører vi, ikke? Jeg er ankommet ned i sommerhuset og har lige fået pakket ud. Og nu har jeg tænkt mig at sætte mig herhen og få skrevet lidt på min bachelor. Min mor hun er lige kørt i posen for at hente noget aftensmad. Og det tror jeg faktisk slet ikke, at jeg fik fortalt. Nemlig, at mine forældre de også er hernede lige nu. Leger du med morfar? Ja. Jeg er den store Ja. Yeah. Jeg lige og Ellie, hun leger lige med min far, imens at ja, jeg lige får lov til at sidde her og skrive. I dag er det tirsdag, og jeg har lige afleveret Ellie i børnehaven, og så har jeg lige været hjemme forbi huset for at aflevere hendes dyne og pude, og så vil jeg altså køre tilbage mod sommerhuset nu. Jeg er lige kommet tilbage i sommerhuset og skal til at i gang med at lave dagens to-do-liste, og den bliver lang. Og jeg kommer ikke til at kunne gå i seng i aften, før jeg har ordnet hele den to-do-liste, fordi jeg er virkelig sådan, altså i den her uge, der skal det bare køre. Fordi ellers, så når jeg simpelthen ikke afleverer. Så det er bare sådan, det er. Jeg må simpelthen leve på koffein og få timer søvn i den her uge. Det tror jeg faktisk bliver nødvendigt. Jeg knokler i hvert fald derudaf som en sindssyg. Og jeg gik faktisk også først i seng klokken 1:30 i nat, hvor jeg ligesom tænkte, nu bliver jeg nødt til at gå i seng, fordi jeg skal tidligt op. Og jeg skal ligesom være frisk nok til, at min hjerne fungerer bare en lille bitte smule. Så ja, nu vil jeg altså lige sætte mig ned og få ordnet den to-do-liste, og så skal jeg lige have sendt min opgave til min vejleder, som jeg har vejledning med her senere på dagen i dag. Og det er jeg virkelig, virkelig spændt på, hvad hun sådan lige siger til, fordi jeg er jo vitterligt håbløst bagud. Men jeg håber, hun i det mindste kan lide det, jeg har skrevet. Giver sådan et lille indblik i, hvor omfattende et projekt det er, jeg er i gang med, så kan jeg lige vise den pose, jeg har taget med bøger. Det er sådan en stor bærepose her, og den er virkelig, virkelig tung, fordi den er proppet med bøger. Og jeg skulle egentlig lige finde en bog derfor, så ville jeg bare lige vise jer, hvor vanvittigt det her det er. Altså, den er fyldt med bøger, og jeg har altså også bøger liggende herovre i sofaen, og jeg har bøger liggende herovre på bordet. Det virker lidt ekstremt, men det er jo faktisk bare et billede af, hvor stort et projekt det her det er. Det er virkelig noget, der kræver meget arbejde, og jeg kom desværre bare utroligt dårligt fra start, hvilket lidt har påvirket, at jeg hele tiden sådan har været en uge, to uger bagud i mit forløb i forhold til, hvor langt jeg sådan måske burde være. Så det betyder jo så lige nu, at jeg er under et ekstremt tidspres. Men jeg håber virkelig på, at det nok skal lykkes. Jeg gør, hvad jeg kan. Lad mig sige det sådan. Nå, nu vil jeg skynde mig at få skrevet lidt mere, inden jeg vil sende afsted til min vejleder. Det er lige nu
nogle timer siden, jeg sidst har opdateret jer, og jeg har ærligt talt haft kæmpe krise, fordi jeg tidligere i dag fandt ud af, at jeg faktisk er oppe på det antal anslag, som jeg må have i min opgave. Og jeg mangler stadigvæk cirka en tredjedel af opgaven. Oh man! Så jeg har simpelthen ikke plads, og skal derfor til at cut en hel masse fra, hvilket er en sindssygt svær ting at gøre, især fordi jeg føler virkelig ikke, at der er noget af det, som kan cuttes ud. Ja, så jeg er ærligt talt bare mega, mega frustreret. Derudover så blev min vejledningstid rykket frem til klokken 16. Nu er klokken så 20 minutter i 4, så ja, jeg har små 20 minutter før, at jeg skal have vejledning. Og jeg vil egentlig godt lige sætte mig ned og prøve at få et overblik over, hvad det egentlig er, jeg gerne vil have svar på. Og så håber jeg så meget, at hun lige kan hjælpe mig med, hvad i alverden jeg kan undvære i den her opgave. Fordi det, jeg mangler, det er min resultatdiskussion og min perspektivering, hvilket vitterligt er det absolut vigtigste i sådan en opgave her. Så det skal der være plads til, og det skal jeg så tage et andet sted fra. Ja, det er noget rigtig, rigtig møg, jeg har. Og med så kort tid tilbage, ja, er det bare vildt frustrerende. Og man kan måske nok tænke, om ikke jeg havde opdaget det her noget tidligere. Men det er faktisk sådan, at jeg for nogle dage siden, da jeg tjekkede, hvor mange anslag jeg havde, der havde jeg stort set halvdelen af anslagene endnu. Så jeg kan slet ikke forstå, hvordan at det er gået så hurtigt. Det går nok noget øv, og jeg kan virkelig mærke, at jeg er ved at få sådan en knude i maven over det her, fordi jeg bare er så håbløst bagud. Altså, hjælp! Hjælp! Nå, men jeg tænker lidt, at når jeg har haft vejledning her klokken 4, så vil jeg lige ud og gå en tur, for jeg trænger simpelthen til at få noget luft til mit hoved. Så jeg tænker lidt at gå ned i brusen og blande mig en ordentlig gang snoller, sådan så at jeg har noget sukker til resten af dagen, fordi jeg skal virkelig arbejde hårdt i aften. Og så tror jeg faktisk lige, at jeg vil tage mig en energidrik, fordi jeg mangler godt nok noget energi. Jeg vil så dog sige, at indtil videre er det lykkedes ret godt med at få krydset nogle punkter af på min to-do-liste. Jeg mangler så godt nok stadigvæk nogle rigtig, rigtig vigtige nogen, men ja, det er da dejligt at se, at der i det mindste er sket noget. Også selvom jeg jo har måttet sidde og bruge ret lang tid på at slette ting i min opgave. Men du her, jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive presset. Jeg drikker normalt ikke sådan noget her, men lige nu under bachelor, der gør jeg. Hej! Mit spørgsmål er nok bare, om jeg godt kan sige, at jeg bruger en hermeneutisk metode, når jeg først inddrager min teori i diskussionen. Jeg er lige blevet færdig med vejledning, og det gik egentlig rigtig fint. Jeg fik svar på det, jeg gerne ville have svar på. Og jeg er en lille smule mere optimistisk nu, end jeg var inden. Nu skal jeg bare lige holde mig en god lang pause, tænker jeg. Jeg vil ud og gå en tur, få hovedet lidt væk fra alt det her, sådan så jeg kan vende tilbage til det med fornyet energi. Så ja, jeg tænker sådan egentlig, at jeg lige vil gå op i brusen og blande noget snoller, fordi så har jeg til at arbejde, intensivt i aften. Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. Nu vil jeg lige sidde her og nyde det lidt. Jeg er kørt totalt fast i min opgave, så jeg tænker lige, at jeg trænger til en pause. Og så kunne jeg jo passende lige sætte mig herud. I
dag har vi onsdag, så der er kun 2 dage til, jeg skal aflevere min bachelor, og jeg er stadigvæk bare mega langt bagud. Men til gengæld, så synes jeg egentlig, det går nogenlunde lige nu med at få skrevet. Jeg er sådan begyndt at have lidt mere overblik over, hvad jeg skal lave her i det sidste, og det er faktisk noget, jeg har bøvlet lidt med, for jeg synes, det har været mega svært sådan lige at finde ud af, hvordan jeg skulle gribe det an. Og det er sådan begyndt at have lidt mere styr på nu. Så det er meget godt. Det er bare at knokle videre. Ja, og situationen her er stadigvæk meget rodet, eller hvad vi skal sige. Der er bøger ud over det hele, og drikkevarer. Det kunne godt være, jeg lige skulle tage og rydde lidt op af min glas her. Klokken er faktisk også allerede 2:30, og jeg har en ret lang eftermiddag og aften forude, tænker jeg, fordi jeg skal gerne have lavet et ordentligt ryk i dag, sådan så at jeg ikke skal sidde i morgen og have mega stress over, at der kun er en dag tilbage, før jeg skal aflevere. Ja, så jeg vil egentlig bare knokle videre. Jeg har fået min far til at tænde op i Vildmarksbadet igen i dag, sådan så at jeg kan komme ud og ligge lidt i aften, når jeg lige trænger til en pause. Og så har jeg så lige lavet mig en iskaffe for at få tanket lidt op på koffein. Jeg tror faktisk lige, jeg vil sætte mig herude i solen og skrive lidt. Jeg kommer lige med i vloggen. Oh, me! Jeg overvejer sådan lidt at sætte mig herud nu her, fordi jeg kunne godt lidt bruge en pause. Jeg har lige taget mig en tur under bruseren, og så er jeg hoppet i noget andet tøj. Og nu tænker jeg lige at sætte mig ned og arbejde intensivt de næste 45 minutter. Så jeg vil lige sætte et ur, og så når de 45 minutter er gået, så vil jeg lige ud og gå en tur, fordi så kan jeg nemlig nå det, mens der stadigvæk er lyst, og solen stadigvæk er en lille smule på, fordi klokken er nemlig blevet næsten 6:30 allerede, og det bliver ret mørkt hernede, når først det bliver mørkt. Og jeg vil egentlig også godt lige ud at gå en sådan lidt længere tur, så jeg tænker, det er ret lige at have god tid. Og så kan jeg forhåbentlig også lige få skabt lidt appetit igen, fordi jeg kommer nemlig til at spise hele den der skål blandt selvsnoller, jeg havde med ud i Vildmarksbadet. Så jeg har faktisk en lille smule ondt i maven lige nu, og har lige brug for at have en pause, før jeg skal til at lave noget aftensmad. Nu vil jeg tage ud og nyde de sidste solstråler for i dag. Kommet tilbage fra min gåtur og har lige lavet mig sådan en suppe her, fordi det havde jeg lige lyst til. Så jeg tænker egentlig bare, at det bliver min aftensmad, og så vil jeg simpelthen bare lige sidde her og arbejde videre på min opgave. Jeg er lige vågnet klokken 8:15. Og jeg har allerede snuset mit vækkeur flere gange, fordi jeg var totalt smadret i dag. Men jeg har kun en dag tilbage, til jeg skal aflevere.
Jeg har virkelig meget på programmet i dag. Så ja, jeg har faktisk slet ikke tid til at ligge her. Men jeg skal selvfølgelig lige have lov at vågne. Ej, jeg synes det er så vildt, at jeg skal aflevere i morgen. Og jeg er bare sådan håbløst bagud stadigvæk. Men altså, jeg fik faktisk lavet noget rigtig, altså et okay stykke arbejde i går, synes jeg selv. Så jeg tænker umiddelbart, at det nok skal gå. Men, ah shit. Nå. Jeg har som sagt ikke tid til at ligge her. Jeg vil stå op og få noget tøj på. Og måske lige spise mig noget morgenmad. Det tænker jeg måske er en meget god idé. Og så skal jeg altså i gang med dagens program. Jeg købt noget morgenmad, og jeg kunne ikke helt beslutte mig for, om jeg skulle have en kanelsnegl eller en croissant med nougat. Så jeg har købt begge dele, plus jeg har købt et rundstykke. Så ja, jeg har i hvert fald nok mad for nu. Og så købte jeg også lige en af de her proteindrik med jordbær og hindbær. Jeg smagte den også her den anden dag, og jeg synes faktisk, at det var meget lækkert. Så sådan en købte jeg også lige med. Nu lige at se her, hvor froderen ser det ikke lige ud. Jeg tænker i hvert fald, at jeg nok skal blive mæt. Men det er vist også meget godt, fordi jeg har et rimelig vildt stykke arbejde foran mig. Så det er bare at gå i gang. Jeg vil lige til at lave mig noget frokost, og så tænker jeg bagefter, at jeg vil sætte mig ud i Vildmarksstedet, fordi jeg trænger virkelig til en pause lige nu. Mit hoved er fuldstændig bumpet. Jeg har siddet og arbejdet meget intensivt, så ja, jeg trænger lige til at koble hovedet fra. Så ja, jeg tænker lige, at jeg vil lave mig noget frokost, og så vil jeg sætte mig derud. Og jeg har den her nudelret, som jeg lige vil lave. Så er det meningen, at man skal hælde vandet fra, inden man tilsætter sovsen. Men jeg kan bare godt lide, at det bliver sådan lidt suppeagtigt, så derfor lader jeg vandet blive ned i. Jeg er lige hoppet i min badedragt, og nu vil jeg altså hoppe ud i Vildmarksbadet og bare sidde og nyde det lidt. Og så får jeg forhåbentlig lidt fornyet energi til at fortsætte med opgaven senere. Jeg tror forresten ikke, jeg har fået opdateret jer i forhold til, hvordan det går. Sådan med, at jeg jo den anden dag opdagede, at jeg havde alt for mange anslag. Men det går faktisk rigtig godt med det. Jeg har fået cuttet en del fra, som godt kunne cutte svar. Ja, og så har jeg egentlig fået næsten lavet dem færdige, de vigtigste afsnit i opgaven nu. Jeg mangler sådan lige det sidste. Og så mangler jeg at få skrevet konklusionen færdig. Det burde ikke tage så lang tid. Og så har jeg en hel masse sådan praktiske ting, der skal gøres, og nogle bilag, der skal være styr på, og mangler faktisk at udfylde en del af sådan et skema, jeg har lavet omkring min analyse. Så ja, jeg har nok at gå i gang med, men jeg har altså også brug for pauser. Og ja, klokken er 10 minutter i 2 nu. Og jeg har jo faktisk indtil klokken 12 i morgen, hvor jeg skal aflevere. Altså, jeg skulle selvfølgelig gerne lige aflevere sådan en halv time før eller sådan noget. Det håber jeg lidt, det kan lade sig gøre. Men ja, jeg satser lidt på, at
går det helt galt i aften, så må jeg jo bruge noget af natten på at lave det. Jeg skal jo ikke noget som sådan i morgen. Udover at jeg jo selvfølgelig skal hjem til min familie igen. Jeg glæder mig så meget til at se Ellie. Jeg savner hende helt vildt. Men ja, det var altså bare lige for at give jer sådan en kort opdatering af, hvordan det egentlig går med opgaven. Jeg har ikke lige så meget krise, som jeg havde den anden dag. Hvilket jo selvfølgelig også er meget godt, eftersom at jeg skal aflevere i morgen. Men nu vil jeg altså hoppe ud i Vildmarksbadet. Jeg har været i Vildmarksbad, og så tog jeg et bad bagefter, og så har jeg lige siddet og arbejdet lidt. Og nu tænker jeg egentlig, at jeg lige vil ud og gå en tur for at få lidt frisk til jeg kan ikke engang tale. For at få lidt frisk luft til hovedet, fordi jeg er jeg er virkelig bumpet i mit hoved. Jeg kan godt mærke, at jeg har lidt svært ved at koncentrere mig lige nu. Og jeg tror måske lige, at jeg skulle tage og drikke noget vand, fordi det har jeg heller ikke lige været så god til i dag. Og jeg tænker, at det kan godt være derfor, at jeg begynder at have lidt hovedpine, og ja, jeg skulle ligesom gerne kunne holde til resten af dagen og aften, og måske også lidt af natten, så jeg tænker, det ville være godt, hvis jeg kunne slippe af med den hovedpine der. Så jeg vil lige slukke et glas vand, og så vil jeg altså ud og gå en tur, og så kan jeg også lige få ringet til Niels, og måske lige komme til at snakke lidt med Ellie, fordi jeg savner hende virkelig, virkelig meget. Jeg snakker lige lidt lavt, fordi mine forældre de sover lige herinde ved siden af. Men klokken er 10 minutter over 11 lige nu, og jeg sidder og arbejder hårdt på min opgave. Det går langsomt fremad, og jeg tænker nok, at jeg skal nå det. Jeg har jo egentlig tid nok. Jeg regner jo lidt med, at jeg skal være oppe til ja, lidt ud på natten. Forhåbentlig kan jeg godt nå at få sovet lidt også, fordi jeg skulle helst ikke være helt ødelagt i morgen, hvor Ellie og jeg blandt andet har planer om at køre op til min søster i Horsens, så jeg skulle gerne lige være frisk nok til at køre en lidt længere tur, men ja, det var bare lige for at opdatere jer. Jeg holder mig kørende på energidrik og har lige spist en ordentlig portion popcorn, og jeg har stadig lige lidt Oreos tilbage fra den anden dag, så jeg skal nok klare mig. Klokken er næsten 3:30 om natten nu, og jeg sidder stadigvæk og arbejder. Jeg har virkelig arbejdet intenst og fået lavet rigtig, rigtig meget. Men jeg kan desværre bare ikke lige helt gå i seng endnu, fordi jeg mangler stadig lige nogle, ja, nogle små ting. Men det begynder at ligne noget. Og jeg har trods alt stadigvæk 8,5 timer, før jeg skal aflevere. Men jeg skulle virkelig også gerne lige nå, bare lige at få et par timers søvn, så det satser vi på. Jeg har lige sat mig her i sofaen lidt for at sidde lidt mere behageligt, men jeg kan godt mærke, at jeg fryser. Jeg har også taget en sweater på, fordi jeg er jo mega træt. Men jeg kan se, at nogle af mine medstuderende, de stadigvæk sidder på skolen lige nu og skriver. Så ja, jeg er ikke den eneste, der sidder og arbejder her om natten. Og jeg ved også, at en af mine andre veninder fra studiet, hun også sidder og arbejder lige nu. Så vi er nogle stykker. Jeg kan seriøst høre fuglesang udenfor, fordi at det er ved at sådan blive morgen. Klokken er 4:15. Jeg er så træt og vil virkelig gerne bare sove. Men ja, det går egentlig okay. Jeg er godt nok bare træt. Jeg havde sådan lidt satset på at være kommet i seng for et par timer siden. Nå, jeg vil arbejde videre. Holy moly, jeg kan knap nok åbne mine øjne lige nu. Det er blevet lyst udenfor. Og klokken er 4:30. Og jeg vil altså lige prøve at se, om jeg ikke kan få sovet et par timer, inden jeg skal arbejde videre. Jeg magter ikke engang at ramme mit ansigt, altså. Hold nu kæft, hvor ser jeg brugt ud. Åh gud, kan vi lige glemme det her syn? Det glemmer vi lige. Vi ses om et par timer. Jeg ved virkelig ikke, hvad det ligner. Godmorgen. Klokken er 10 minutter over 8, og ja, jeg sidder her igen. Jeg skal til i gang med at lægge sidste hånd på bacheloren, som jo skal afleveres om under 4 timer nu.
Det er vildt, at jeg kan pakke det her sammen nu. Ja. Jeg har noget i går. Hvad siger du? Ja, det var meget. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg ligner. Jeg vil lige hoppe under bruseren. Jeg var egentlig også i bad i går, men jeg har været op hele natten, og sjældent har jeg følt mig så ulækker, som jeg gør lige nu, og jeg kan lugte mig selv. Jeg sveder. Så ja, jeg tænker lige, at jeg tager mig et bad og prøve at komme til at føle mig som et menneske igen. Og så skal jeg have hentet alle i børnehaven, og så tænker jeg lige, at opdaterer jer senere på, hvordan alt det her det lige gik, fordi det blev noget værre råd her til sidst. Men ja, bottom line er, jeg har afleveret, og nu er jeg smule i bad. Jeg sidder lige og redigerer denne her video, og indser, at jeg aldrig fik lavet en afslutning på denne her vlog. Noget af det sidste, jeg sagde, det var, at jeg lige ville fortælle jer lidt om senere, hvad det var, der skete, da jeg skulle aflevere min bachelor. Men det fik jeg aldrig gjort, så derfor så kommer der lige en lille forklaring her. Grunden til, at jeg sagde, at det blev lidt kaos, var fordi, at der skete noget med min bilag. I det, jeg skulle opdatere min bilagsfortegnelse, så skete der et eller andet, så der gik rod i alle mine bilag. De lå sådan hulter til bulter. Men jeg var nødt til at skynde mig bare at uploade, fordi det var lige inden, at tidsfristen den udløb. Så jeg skyndte mig bare at uploade det, og så kontaktede jeg skolen med det samme og prøvede, om vi lige kunne gøre et eller andet, så jeg lige kunne få lov at uploade min bilag på ny. Og det kom der heldigvis styr på, så det endte alt sammen godt alligevel, men der var jeg godt nok lige lidt panikslagen et øjeblik. Og senere samme dag, der kørte jeg så til Horsens sammen med mine forældre og Ellie op og besøge mine søstre, og det var mega hyggeligt. Jeg var totalt smadret og gik fuldstændig omkuld, da jeg først ramte hovedpuden der om aftenen. Men ja, det overlever man jo nok den ene gang. Jeg vil i hvert fald bare lige sige tusind tak, fordi du har set med i denne her vlog. Og hvis du har set med helt indtil nu, så gå lige ned i kommentaren og skriv godt gået. Og så håber jeg som altid bare, at du har det rigtig godt, indtil vi ses igen. indtil vi ses igen i min næste video. Hej hej!